24.000 kroner per rejsedag, også når man er fremme på destinationen. Det tror jeg, mange der gerne vil vide. Jamen, jeg har ikke yderligere kommentarer. Men nu venter jeg så mig selv. Jeg har ikke yderligere kommentarer. Det afgiver ikke noget løfter. Men jeg har lige sagt, jeg har ikke yderligere kommentarer. Jeg har ikke yderligere kommentarer. Ja. Men jeg har ikke yderligere kommentarer. Journalisterne stiller det rigtige spørgsmål, og Lars Løkke Rasmussen giver det rigtige svar. Jamen, jeg har ikke yderligere kommentarer. Men nu venter jeg så mig selv. Jeg har ikke yderligere kommentarer. Det afgiver ikke noget løfter. Men jeg har lige sagt, jeg har ikke yderligere kommentarer. Jeg har ikke yderligere kommentarer. Ja. Men jeg har ikke yderligere kommentarer. Jeg har ikke yderligere kommentarer.